børnesoldat er en, der er blevet tvunget til at være soldat? Jeg tror, at børnesoldater det er sådan nogle børn, som bliver tvunget til at være soldater, eller bare bliver tvunget til at komme i krig eller noget. Jeg tror, at en børnesoldat er et barn, der bliver tvunget i krig af sin regering og ikke rigtig har noget valg. Jeg tror, en børnesoldat er et barn, som er soldat. Jeg tror, en børnesoldat er et barn, som bliver kidnappet fra sine forældre, og så bliver trænet til at dræbe andre børn og røve og stjæle fra andre. En børnesoldat er et barn, som er blevet kidnappet af andre voksne og bliver tvunget til at gøre ting, som en soldat gør. Jeg tror, at en børnesoldat bliver udsat for de samme ting, som almindelige voksne soldater gør. At de i krig og sådan noget bliver måske tvunget til lidt flere ting og presset til noget, de ikke rigtig har lyst til at skyde nogle i deres familie eller folk, de holder af. Jeg tror, at en børnesoldat bliver udsat for at skulle gøre alle de ting, som de voksne soldater ikke gider. Så som f.eks. at løfte taskerne eller torturere folk og ting, som kan ødelægge dem fuldstændig psykisk. Ja. Jamen, jeg tror, at de bliver udsat for meget mentalt også. Også fordi de kun er børn. Børn skal ikke i krig. Også, de skal se så mange døde kroppe og slå ihjel. Jeg tror, de bliver udsat for meget mental lidelse og tortur. Jeg tror, at en børnesoldat er et barn, der går i krig for sit land og kæmper mod deres modstandere uden fri vilje. Jeg tror, at børnesoldater de bliver tvunget til at skyde andre mennesker og tvunget til at gå i krig og måske endda skyde deres egne forældre eller deres kammerater. Jeg tror, at en børnesoldat bliver udsat for vold, og så igennem det skal de også bruge vold for at skade andre, og så bliver de også udsat for, at de skal røve for andre og slå andre ihjel og sådan noget. Jeg tror, at vi i Danmark kan stoppe børnesoldater ved at hjælpe landets beboere og skabe tillid til dem. Jeg tror, at det er rigtig svært at skulle gøre noget ved at få børnesoldater helt væk, men først så tror jeg, at verden skal være klar over, hvilke konsekvenser det har for barnet videre hen. Og efter det så kan vi begynde at gribe ind, ligesom vi har Kony, eller vi har den der kampagne mod Kony. Jeg tror, at for at stoppe børnesoldater og sådan noget, det er, at man kan sende soldater ned til at stoppe borgerkrigene, så der er ikke lige så mange børn, som bliver kidnappet og trænet til som børnesoldater. Jeg tror måske, at vi kan hjælpe børnesoldater ved at indsamle nogle penge til organisationer, som ved lidt mere, hvad det handler om, og måske kan hjælpe dem bedre, end vi kan. Så kan vi samle penge ind til det. Jeg tror, at Danmark kan måske sende nogle soldater ned og stoppe bagmændene, eller dem, der står bag det. Fordi det er jo godt, det de står for, det de gør. Jeg tror bare, at de skal stoppe Taliban og alle de andre terrorister. Jeg tror, at hvis man skulle stoppe børnesoldater, så skulle man først stoppe krigen dernede. Og Danmark, de kunne for eksempel, hvis de skulle gøre noget, sende penge derned, eller sende nogle rigtige voksne soldater derned og hjælpe dem, i stedet for at det skal være børnene, der går i krig.